up for Naughty by Nature! Ja, hvorfor valgte du uddannelsen? Okay. Jeg valgte Niels Brock, fordi at det virkede rigtig spændende. Der var en hel masse forskellige linjer. Jeg valgte spansk, fordi jeg gerne ville lære spansk. Selve skolen valgte jeg egentlig også, fordi at jeg gerne vil være tatovør, og det handler meget om min egen økonomi. Så kunne jeg lære nogle små tricks derfra, hvis det så endelig sidder fast, hvilket jeg så håber det gør. Og fordi at jeg kender en hel del folk, der allerede går på skolen, eller har gået på skolen, både familie og venner. Og alle sammen synes godt om det, så de satte godt ord ind for det, og jeg tænkte, hvorfor ikke hoppe på det. Beskriv din skole. Skolen den er rigtig god, den er fin. Der er rigtig mange gode fag, for eksempel økonomifag, hvor du lærer, hvordan du håndterer dine penge, hvordan selve samfundet det hænger sammen, eller samfundets penge hænger sammen, hvilket du også lærer under samfundsfag og alt det andet selvfølgelig. Så der er en hel masse andre fag, sådan nogle specielle fag, for eksempel Kina og spansk, hvilket er rimelig fedt. Jeg ved ikke helt, hvilke krav uddannelsen har. Det er vel, at du har taget en 9. klasse eller en niveau G-test færdig. Og så er det vel bare, at du sender en ansøgning. Og så dem, der sender først, eller deres første prioriteter, de kommer vel ind, så længe der er plads. Der er mange forskellige uddannelser, man kan tage efter. Man kan f.eks. hoppe på CBS, eller du kan søge videre på andre skoler. Eller hoppe ind på Niels Brocks videregående uddannelse. På JTP, Julius Thomsens plads nede ved Forum, der har vi innovation, økonomi, idræt og markedsføring. Og så på Kultorvet, hvor jeg er, der har vi medie IT, eliten, IBB, spansk og kinesisk. Ja, jeg vil rigtig gerne have min egen virksomhed. Jeg vil gerne være tatovør, hvor jeg så kan tage rundt i forskellige lande, starte nye shops op. Måske hvor jeg skal arbejde i alle sammen, men i hvert fald eje dem. Så ja, man kan godt sige, at jeg gerne vil have min egen virksomhed. Miljøet på Niels Brock er rigtig godt. Der er tid til sjov og ballade, så har vi også plads til lærdom. Selvfølgelig går alle sammen op i, hvad det er, de laver, fordi det er noget, vi gerne vil ud med. Vi vil gerne have vores hus, så vi kan komme videre ud i livet. Og så komme ud og klare os godt i forhold til visse andre, der ikke tager gymnasielle uddannelser, der kommer til at få taberjob. Ja, said it. Forskellen på Niels Brock og andre gymnasier, det er vel opholdet. Det er vel de mennesker, der er der, og den måde, man kommer til at komme ind på hinanden på. Det tror jeg ikke, man vil få. Eller jo, du vil få et godt forhold til lige meget, hvilken skole der du går på, men selvfølgelig er der stor forskel på, hvordan det er dine relationer til selve skolen og eleverne. Og fagene også. Vi har selvfølgelig mange forskellige projekter. Hvis der er vi i gang med gruppearbejde, hvor det er, vi skal ud over et større projekt, der skal vi jo ud, og så skal vi jo for eksempel filme, som de gør her til deres OSO. Eller også er der, bare gruppearbejde. Så mødes vi jo udenfor og laver det på en eller anden café, tager hjem til en hygger. Forholdet blandt eleverne, det er rigtig godt. Vi har et rigtig godt sammenhold på Niels Brock. Vi hygger os, vi chiller. Ikke kun dem, du går i klasse med, også parallelklasserne og dem fra de andre linjer.
Skolens events, de er rigtig gode. For eksempel vores fester, de er rigtig grinerne. Vi har lige haft et rave party, og så har vi haft hip-hop tema. Temaet er måske ikke helt det overordnede for, hvad der skal ske, fordi under rave party, så endte vi alligevel med at skifte musikken, så der kom ting som Big Booty Ho, shit like that. Det var nice. Så lige meget hvad, så får vi et godt brag. Lærerne på skolen synes jeg er rigtig godt. Lærerne på skolen synes jeg er rigtig gode. Selvfølgelig har vi vores kedelige lærere, dem man ikke kan lide at have mandag morgen som første team. De er over det hele, men så har vi også nogle mega grinerende lærere, der sådan der render rundt og virkelig tror, de er unge. Ja, jeg synes faktisk, de lærer rigtig godt fra sig. Selvfølgelig er der også lærere, der er lidt forvirrende, måske lidt for hurtige, men så får de det også at vide, så bliver de sat på plads, og så sætter de tempoet bare en lille smule ned. Og så kan vi alle sammen komme med, og stadig få vores pensum. Jeg hedder Andrew Edward Tolentino, jeg går på Niels Brock ude på Kultorvet, spansk linjen, Brock Lifestyle. Skud ud!